eneste dag, jeg sidder og tænker, hvornår kommer min hjemmehjælper? Jeg ligger i min seng, og jeg har ikke fået en pensionspenge. Jeg har lukket på ryggen, og jeg trænger til et bad. For jeg stinker af helvede til, at jeg ved ikke hvad. Min kone er kun 20 år, og jeg er jo 90. Men hun boller som et får, og det er bedst. Ja, det minder mig om den dag jeg var et stakkels landmand. Jeg gjorde alt hvad jeg kunne for at finde den kvinde, der kan elske mig. Jeg tror jeg ved få et hjerteanfald.